Vejrtrækningsøvelse. Her, du kan lave den liggende, som jeg gør nu her, for ekstra afslapning, men du kan også lave den siddende og stående. Den kan bruges altid. Fokus det er på vejrtrækning her, at det tager 4 sekunder hver fase i vejrtrækning. Så når du trækker vejret indad, så tager det 4 sekunder, så holder du vejret inde i 4 sekunder. Så puster du ud. Det tager 4 sekunder, og når du så har pustet ud, så holder du den position 4 sekunder, inden du tager en ny indånding. Og det er så en runde. Til at starte med, så se om du kan få styr på de her 4 sekunder, om du kan lave hver fase de her 4 sekunder. Når du kan det, så kan du begynde at øge til indåndingen af 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Holder du vejret, holder luften ind i 5 sekunder. Og så udånder du på 5 sekunder. Holder den tomme brystkasse 5 sekunder. Når du har styr på den her med 5 sekunder, så kan du øge igen 6 sekunder. Det vil være med til at berolige dit nervesystem og øge din restitution og afslapning. Så brug den efter træning eller efter en travl dag. Det vil være en rigtig god idé at gøre det. Men også bare prøv øvelsen af og se, hvordan din krop responderer på de her pauser, som vi normalt ikke er vant til. Der er nogen, de trækker vejret. De glemmer helt de her pauser, fordi det er ikke bare en indånding og en udånding. Vejrtrækningen, det er også. Så når vi ud, så burde der faktisk gå lidt. Ikke nødvendigvis 4 sekunder, men så burde der gå lidt tid, inden vi trækker vejret ind igen. Og der er mange, de har så meget stress, at de har ikke de her pauser imellem. De kører bare ind, ud, ind, ud. De har slet ikke pauserne imellem. Så en god øvelse for at skabe lidt bevidsthed om det, og øve din krop til at kunne fornemme det, og kunne det igen.